Jeg er den, der skal spille Paula her i videoen, som er en handicap. Ja. Hej, jeg er den, der skal spille Madonna, og hun skal passe handicappen Paula. Ja, og jeg er sådan snobbet en. Nu vil vi starte videoen. Ja, nu kommer vi. Hej. Hov forresten, det er del 1 af vores videoer. Start. Paula! Paula, hvad laver du? Kan du så sætte dig ned? Du skal have din medicin. Sæt dig der. Så lyser jeg hende ind i øjnene med den her. Hold op. Pauli. Paula. Jeg ringer til en hushjælp. Det her kan jeg simpelthen ikke have. Paula, vi ses. Hushjælpen kommer og hjælper dig. Er det dig, der skal have hjælp? Rolig. Jeg er Muhammad Ali. Jeg skal hjælpe dig. Mit skæg er vokset. Nu prøver jeg lige så stille at gøre det med den her. Den lyser ind i dine øjne. Jeg skal bare føle efter den. Det her. Så må jeg læse hende. Jeg har en idé. Nej. Du ringer ikke til det to. Ikke direkt. Vi keder os. Det skal du ikke sige. Nej, men jeg vil slukke den. Nej. Jo, det er jo fast. Ja, det var alt for i dag med Paula og den handicappede, eller den stoppede pædagog. Følg med i vores næste film. Det næste film var nok bedre, fordi det er vores første prøvefilm. Vi keder os. Ej, den er ikke engang startet. Nej, prøv at trykke der, så stopper den jo.